du sikker på, at vi skal afsted i det vejr her? Ja, vores første vintertur i camperen. Det er fandme godt nok koldt. Kunne vi jo måske køre ud til Høftekur og tage det og overnat derude. Ja. Fordi det kunne godt ske, at det var lidt vildt fra vandet af. Ja. Så er det fint det her. Ja. Nå, skældende, de har da fået et pust her. Nu kommer vinden fra sydøst. Det var altså et fint billede. Så jeg tror, det er også det her, når vi kommer ned i lavningen. Så blev det vinter i lille Danmark. Og vi vil lige ud og se noget af alt det her hvide noget. Og herude, der bliver ikke saltet. Så det lysner altså helt vildt. Ja. Vi ved ikke rigtig, hvor vi skal køre hen og overnat. Det kan være, at vi skal bare blive her i skoven. Det bliver garanteret drønkoldt i nat. Vi har også snakket om vi skulle køre ud til Høftekur igen. Fordi vinden den er lidt i, synes lige den var i sydøst. Det vil sige, at der ikke er sådan stormvejr på vej ind over kysten i hvert fald. Jeg skal lige ind og kigge på diverse apps. Og så se, hvordan det bliver det næste års tid. I morgen der har vi den store babysitter chance på grund af julefrokoster. Ja, men vi kan nok lige nå 2 julemarkeder, inden vi har babysitter-chancen. 2 julemarkeder, var det ikke kun 1? Jo. En ude i Harboøre, den hedder Vestjylland blærer sig. Jo. Vi er kunsthåndværkere fra Nordvestjylland, der udstiller. Og så skal vores svigerdatter tænde juletræslyset ned på Hotel Lidenlund. Og der er også sådan et lille julemarked, tror jeg nok. Noget med hjemmestrik. Ja, det ved jeg ikke. Det gør ikke noget, hvad det gør ikke noget. Bare der er gløgg og æbleskiver. Ja. Det er altså flot sådan et landskab. Ja. Det kan godt være, at der er lidt huller og lidt riller fra traktor og sådan noget, men det larmer ikke nær så meget som asfalt. Og det var jo op ad en bakke. Her skal du jo ikke stoppe. Selv med næsten nye vinterdæk på. De har ikke kørt mange af 1000 kilometer. Så sådan noget helt nedkørt sne her, det bliver ligesom is. Jeg holdt selvfølgelig på toppen eller op ad en bakke, det var ikke smart gjort. Og vi har automatgear, det kan nogle gange være et problem, når det er sådan er is og sne. Og det er en gammel bil, men heldigvis har den en lille knap, der hedder Winter. Og det betyder, at den lægger momentet et helt andet sted, når man skal give gas op ad en bakke. Og så kan den trække lige så stille for at komme op. Den meget opmærksomme følger. Hvis der er nogen af jer, der ser med, som har fulgt os hele tiden, og har set alle vores film, så vil I måske sige, har I ikke kørt her før i snelandskab? Jo, her kørte vi også sidste år på ikke samme tidspunkt. Jeg kan ikke huske, hvornår på året det var, men lidt det samme, hvor at der også var masser af sne på træerne. Og jeg stod derinde mellem træerne og filmede, at vores bil kørte forbi.
Vil du gerne det igen? Nej, det behøver jeg ikke. Jeg er ikke sikker på, det der skilt med brandfare, det gælder i dag. Jeg ved ikke, om man kan fornemme på videoen, men det er ren is, det her. Og nu tester vi lige ABS-bremserne. Så røg vi ud i siden. Og jeg kørte altså ikke mere end 10 km i timen. Det der er på jorden, det ligner flødeskum. Vi har nogle helt fantastiske billeder fra en overnatning her for 3 år siden, mindst, eller 4. Ja, hvor vi laver mad på over bål. Ja. Men så lad os da lave aftensmaden hen over bålet. Husk herude, at i naturen efterlad kun dit fodaftryk. Eller hjulspor. Det ligner en hel fugl, den sky der i midten. En fuglunge. En fugleunge? Ja, den har sådan et næb og et stort hoved og... Skal jeg lige være ærlig indrømme, det kan jeg altså ikke se, men... Ja. Der er ingen ben. Det må man tænke sig til. Jeg tager lige en lille omvej til omkring Lemvig. Fordi det er lidt småt med indkøbssteder herude vestpå. Du tager den vej ned. Ja, vi skal da se om der er glat. Ja. Er ikke den vej, man kan komme ned til Brugsen? Jo.
forestille dig. Nej. Har vi nogensinde været herude? Nu må der være sne. Jeg er sikker på det. Godt være, vi joker lidt med, at jeg skal ud af banen, når det er koldt, men så dummer jeg altså ikke. Fordi vindchill-faktoren herude, vi holder lige præcis en lille smule i lag her. Men jeg har set på vej herude, hvordan det fyrer, så der er virkelig tryk på. Og den kommer faktisk næsten direkte fra nord i dag. Nå, vi er med udenfor at se, hvor meget det blæser herude vestpå. Shit, bare det at komme ud, det var... Jeg tror lige, jeg starter med at gå i læ heromme bag ved bilen. Det er fantastisk vejr, der er herude, på trods af, at det blæser sådan. Mette, hun siger, at vi skal have eftermiddagschokolade. Varm chokolade, og så en kleine måske. Mette, hun sidder selvfølgelig inde i varmen. Så, der kan man meget bedre se hende. Hun har ikke tænkt sig at komme ud. Godmorgen herude fra skoven. Vi har sovet alt for længe herude i skoven. Der har bare været stille og roligt, og det har været mørkt, så vi er først vågnet 20 minutter over 8. Vi har holdt herhen, lige under nogle store træer. Og herude, skynd mig lige at vende kameraet. Det kommer derhen. Skal jeg se, om jeg kan zoome. Den gik skyndt sig at gå tilbage. Jo. I kan se, det er lige herinde, vi har holdt under et kæmpe stort træ. Stort træ. Hvad er du gang i? Jamen, det var rimelig koldt i nat, så vi har noget duk på ruderne. Og så nu har vi ikke haft fyret kørende i nat. Så nu er det startet op, men det hjælper lige at tage det værste vand væk. Og den var super til. Du var med, da vi er lige kørt igennem Klinkby, og du siger, at vi er på vej til Harboøre. Hvad skal vi derude? Jamen, julemarked i Harboøre i Nørregade 18B. 18B, hvis der er nogen af jer, der har set Toppen af Poppen, så er den sidste gang, det blev sendt, så er det optaget derude. Det er sådan et spillested. Et lille spillested. Og hun har lavet et julemarked, der hedder Vestjylland blærer sig. Ikke særlig godt mundret titel på et julemarked. Men, heller ikke ret meget vestjysk, synes jeg, fordi vi plejer ikke at blære os. Vi blærer os i hvert fald ikke. Men hun har bedt nogle lokale kunsthåndværkere om at komme og udstille. Så det blev lidt spændende at se, hvad det er for noget. Men det var værd at holde øje med, om det er noget, hun gør igen til næste år. Ja, lad os nu se, hvad det er for noget, fordi hvis det er... Jeg er ked af at sige det, men hvis det er strapudemaj og pettirøjsflætning, altså, så skal jeg ikke have nok noget. Nej, jeg plejer jo gerne at sige det der med om... Er det kunsthåndværk eller husflid? Ja. Husflid, det kan være rigtig flot. Det kan være flot lavet. Men det hører ligesom med til privatsfæren. Kunsthåndværk, jamen så er der ligesom noget andet. Det er ikke bare... man har ikke bare åbnet en bog og så set efter, hvordan skal man lave den her strik.
Hvad var kiosken så med det? Var det 16B? Nej, kiosken det er 18A. Nå, okay. Og lige se et fint træ, der er der. Det er da noget af et juletræ, det der. Thomas Dambo-stil. Se, der er et juletræ. Der var altså en fin parkeringsplads herom. Jeg var inde og holde i, men vi er så lange, så der var ikke rigtig nogen, der kunne komme forbi, når vi holder derinde. Jeg tror, der er sådan nogle fine hytter herovre, man kan lege. Containerhytter. Prøv lige at se. Der har du lige værelse for natten. Hej du er Landeverden B. 18B er en smuk kombination af musik, kræer, kiosk, overnatning og hvad vi ellers finder på. Prøv lige at se en... Og der var scenen, Sørme. En scene. Ja, en udendørsscene. Giver du et nummer med dig? Nej. Du vil lige stille op og synge? Nej, så... Julemarked. Alle stadeholdere er fra Vestjylland og har gjort sig umage. Besøg kiosk 18A. Smukke ting til kaffe og dejlig mad. Ja. Find 12 døre. Gæt kodeordet. Vind en skumnisse. Yes. Nå, det er da et fint spillested herude. Ja. Westå. Mod Westå. Ja. Lad os gå ind og se, hvad det er for noget. Imponerende program, der er her. Ja. Meget unikt garn her. Ja. Der står jo så faktisk også noget i værket. Det er noget, det er. Men altså, de begge to har virkelig... Så er der kanelsnore. Og Mette, hun er kommet i blomstersofaen. Ja. Nå Mette, så er vi lige kommet ud fra 18B ude i Harboøre. Hvad synes du om det? Jeg synes, det var rigtig flot. Jeg har købt det første stykke julepynt. Så det første stykke julepynt er hængt op. Der skal nok komme meget mere. Jeg har rigtig meget under produktion derhjemme. Og jeg har i aften siddet og broderet en masse ting. Så det skal nok komme op. Det kommer op inden næste weekend. Kent han også fået handlet lidt. Jo, men jeg har jo fået handlet noget, der kan bruges til noget. Det er jo ikke bare pynt. Den der. Sådan en her, den skal bare puttes noget kogende vand i. Ja. Så har man en lille punch. En del punch og 2 del varmt vand. Nå, hvis man troede, det var det, der skulle spenderes i dag, så tror man lidt fejl. Fordi når vi er herude i Harboøre, og vi skal til Lemvig og passe barnebarn, så ifølge Mette, så er vi nødt til at køre forbi Tørringhuse, fordi der er nogen, der sælger garn. Ej, det er altså, det er det ikke et af dine favoritsteder at købe garn? De har nogle priser på garn, der er tålige. Men de har til gengæld nogle åbningstider, der ikke er helt så nemme. Ej, det er fordi, det egentlig er en online butik. Så det er ikke fordi, der er så mange dage, der er åbent. Men vældig hyggeligt sted. Og hvis du er til standardlamper, så er det der, du skal til koncert, tror jeg. Men om det var kunsthåndværk eller husflid, jeg synes, det var kunsthåndværk. Det var, der var så mange dygtige, der lavede nogle unikke ting. Og det var alt fra træ til pilebark, til keramik, masser af keramik, blomsterkranse, kunst af genbrugsgarn. Ja, genbrugsgarn var der også en, der lavede både solgte nogle strikkekits og noget kunstværk. Nogle værker hedder det så.
Så er vi kommet til Tørringhuse. Og herinde ved Shell-tanken. Der ligger Hobbygarn. Inde i hjørnet der er en gammel autoforhandler. Og som Mette siger, så er det normalt en online shop, du bestiller hjem til. Og så har de udsalg her. Nissemor, hvad laver du? Det må sgu da skrive. Undskyld. Så er der så dagen derpå. Der er ikke meget sjov ved det her grå regnvejr. Så hælder lidt sne på vejene. Håber jeg har kunne lide vores lille film, hvor vi har kørt rundt her i det her dejlige vinterlandskab og besøgt et par julemarkeder. Så hvis I kan lide det, så giv os et like, og giv os meget gerne nogle kommentarer nedenunder. Og I kan eventuelt også fortælle det til nogen, I kender, der gerne vil se det. Det vil vi blive rigtig, rigtig glade for. Vi ses! Hej hej!